Hej alle sammen, og velkommen til min første daily vlog. Jeg har tænkt mig, at jeg ville daily vlogge lidt på den her kanal, ligesom det synes jeg kunne være meget sjovt, og så har jeg ikke rigtig lagt noget op siden januar eller sådan noget. Men i hvert fald så starter min daily vlogs fra i dag af. Jeg tror, at jeg kommer til at lægge den her op om onsdagen, og så videre, så ja. Så i hvert fald så er det tirsdag i dag, og jeg skal lige tage i skole, fordi klokken den er... Jeg skal lige tænde. Den er 10 minutter i 8. Jeg skal lige tage min madpakke. Og min computer, som de gled ud af min hånd. Så nu vil jeg bare lige få taget noget tøj på. Daddy told me go get yourself a wife for you'll be lonely. Once I was 11 years old. Sko på, et halseklæde og en jakke. That's it. Så nu skal jeg i skole, og det gider jeg ikke. Men altså, ja. Og så har jeg min taske, som er ret gammel, men altså, den trækker jeg lige med. Jeg tror ikke, at jeg skal vlogge så meget i skolen, fordi vi har sådan noget telefonforbud. Vi må ikke have telefonerne. Vi skal lægge dem i min kasse. Og det er lækkert vejr. Det er mega varmt ude for Lex. Yes. Skal jeg lige låse døren. Så nu er jeg på vej i skole, og jeg er ikke helt sikker på, at jeg når det til tiden. Okay, det gør jeg. Klokken den er 51. Så jeg bor 2 minutter fra min skole. Så jeg er der nok 5 minutter i, eller så. Okay, jeg troede, der kom en bil. Det var toget. Jeg bor til på en togstation, bane, tog, et eller andet. Ja, jeg bor lige oppe på skinnerne i hvert fald. Så det er ret nederen, men ja. Jeg er i skole til 2:30 i dag, og skal jeg cykle ud til min pony. Så det er faktisk også første gang, jeg ser min pony på kanalen. Nu er jeg henne ved min skole. Eller jeg er på parkeringspladsen, og jeg skal dreje dem lidt. Så jeg dropper ind på min skole. Men nu skal jeg i skole. Så nu har vi fået fri på skole, og vi er på vej hjem. Og jeg er sammen med Vicky. Og Vicky, hun skal vente. Vicky, så hurtigt kan jeg jo ikke gå. Vicky cykler, jeg går. Fordi Vicky bor langt væk, jeg bor tæt på. Long time. Så venter jeg på dig. Altså, og vi har fået uddelt roller. Og først så blev jeg den rolle, som Vicky virkelig gerne ville have. Ja. Men så var Frederik bare lige verdens bedste cupcake-ting. Så gav hun mig rollen. Så gav jeg hende rollen, og så blev min anden rolle også taget. Og den anden rolle igen. Carla, så nu er jeg Carla. Og jeg snyder. Min far siger, at man kan købe rejser til Mars. Ja. Det giver mening. Og vi får uddelt vores, eller vi får sendt vores replikker. Hvorfor hvad skal det familien? Det ved jeg ikke. Jeg løber bare. Eller med savl. Ja, sikkert. Men nej, vi har slet ikke forklaret den. Der kører lige en jaguar forbi os. Oh my god. Men i hvert fald så er det stykke, vi skal spille. Vi har også ikke forklaret dem, hvad stykket er. De har bare fået ud af for replikker. Vi går jo ud af 6. her om en måned, sådan 2 måneder, ikke? Og så skal vi lave sådan et teaterstykke, og vi har valgt sådan pedellernes klagesang. Nej, hvis de skal synge pedellerne. Så det hedder klagesang. Nej, så starter de en eller anden musical. Ja. Okay. Men i hvert fald så skal vi bare lave sådan et stykke. Og ja, så uddeler vi roller i dag. Og så har vi fået dem på sådan noget, der hedder danteater. Og danteater. Og jeg skal ind, og så skal jeg lufte min hund, og så skal jeg have mad. Og så skal jeg cykle ud til min pony. Ordne ham, cykle hjem. Og have aftensmad og gå i seng.
Eller nej, det sker nok ikke. Men nu er jeg hjemme, og Vicky hun er lonely hele vejen hjem. Men jeg laver også en daily vlog i morgen. Hej hej! Jeg er kommet ind i mit hus nu, og jeg skal lufte min hund. Og den har været opereret, så vi skal ikke gå så langt, fordi at, ja, det må den ikke. Hej Luffy. Luffy. Derfor har den også den der store lampeskærm på, som det hedder. Nå Luffy, du kan bare ikke gå rundt. Og den hedder Anton. Han er nu død. Den klapper tænderne, når den bliver glad, så nu skal jeg lige have det der af den. Og det er seriøst 14 grader i dag, og det er bare mega lækkert, så derfor har jeg uden jakke. Overvejet lidt at skifte t-shirt, men der er stadig sådan vind. Men i morgen er det jo onsdag, og ja, vi står lige sådan lidt. Skoven er sådan der. Jeg er kommet hjem, og jeg skal finde noget mad, jeg gider spise, inden jeg skal derud, fordi jeg skal have et eller andet mad, så jeg kigger bare lige i alle vores skabe og alt muligt. Det er sjældent, jeg finder noget, men jeg skal finde et eller andet, fordi ellers så dør jeg af sult. Så har jeg åbnet min yoghurt. Låget ser virkelig lækkert ud. Jeg har aldrig spist en yoghurt her. Tænk bare. Det er meget lækkert, så jeg sætter den lige i speed, ikke? Så bliver jeg færdig med at spise. Jeg mangler stadig lige at drikke noget vand. Og så tror jeg lige, der er et glas mere. Så stiller jeg lige op. Jeg tror godt lige, der kan være et glas med måske 2. 2,5 glas. Ja, jeg får 2,5 glas, så er det cirka. Jeps. Så jeg skal drikke det her, så lige et halvt glas mere. Yoghurten smager okay. Jeg tror lige, jeg tager en banan. Fordi at jeg tror bare ikke, det er nok. Så jeg tager lige en banan fra det. Så det speeder jeg også lige op. Remember life and then your life becomes a better one. Once I was 11 years old. Nu er jeg endelig blevet færdig med at drikke vand. Jeg var virkelig ikke tørstig det sidste. Det kan man måske se på den der video, der er speedet op. Men jeg var virkelig ikke tørstig det sidste. Men jeg fik drukket alt. I kan også se, at vandflasken er tom. Ja, jeg fik også spist min banan. Den smagte fint nok. Der er også nogle virkelig mærkelige tråde på. Eller ikke tråde, der er også sådan nogle her overalt. Sådan nogle i lange nogen, ikke? Sådan nogle. Og de er sådan tørre at få i. Så man måske godt lige så smid ud. Nu skal jeg have ryddet op, og så skal jeg køre lidt. Klokken den er 3. Og jeg skal senest være hjemme om 3 timer. Men det kan jeg godt nu. Fordi det tager 20 minutter at køre på Nørre. Selvom der er 8 kilometer. Det tager 20 minutter en halv time. Og så skal jeg lige have sat min telefon til opladning. Fordi jeg ved ikke lige, hvor meget strøm jeg har på. Det kan jeg lige tjekke hurtigt. Den har kun 53% på, så sætter den lige til. Sådan. Og så skal jeg bare lige... Jeg skal ikke rigtig skifte tøj, faktisk. Jeg skal bare lige rydde op. Så vi ses lige, når jeg rydder op. Jeg har lige set noget YouTube. Imens at min telefon har været til opladning. Ja, det skal den. Og nu skal jeg lige nogle sko på. Jeg så bare dem her på. Jeg er på vej hjem fra Nygård nu. Og jeg har 25 minutter til at komme hjem, men det burde jeg godt kunne nu, hvis jeg cykler lidt stærkt. Jeg har ikke rigtig fået vlogget så meget herude. Men ja, det var fordi, jeg havde lige en mindre samtale med en af mine veninder. Hej, jeg er kommet hjem, og vi har spist, og jeg skal bare lige til sådan at slappe lidt af og redigere, tror jeg. Så vi ses senere, ellers ja. Nu vil jeg faktisk snart til at afslutte den her vlog, fordi at den skal redigeres, så den kan komme op. Jeg har været udenfor, så derfor jeg røg i hovedet og sådan. Men ja, jeg vil bare sige tak fordi I så med. Og så kan man selvfølgelig også se op en
en op i morgen. Så ja, vi ses. Hej hej.